er vi lige ankommet på fjellet, og vi skal til at sætte shelter og kamera op. Jeg ved ikke lige helt, hvad der sker med Selma. Jeg tror ikke helt, hun ved, at vi er alene herude. Jeg tror, der er en bjørn herude. Nogen, der bliver ved med at hænge sådan nogle ritualbilleder op. Hvad er det? Jeg har brug for hjælp! Jeg kan ikke mere! Jeg har ikke skidt i 7 dage!